der, så er der nemlig ikke noget af det der bliver klemt eller noget nemlig. Jeg tænker, at den sidste mikrofon, det må næsten være gangtøjet. Jeg var bange for, at sådan, men gangtøjet lyder jo forskelligt, så jeg skal jo næsten... Jeg bliver nødt til at have en 6. mikrofon på. Den er jeg meget i tvivl om med gangtøjet. Hvad tænker du? En gang til? Ja. Ja. Det er vel... Ja. Og der vil det være sådan noget med, at hvis I kan fremprovokere det, så kan jeg have mikrofonen direkte i armen.